som er en kvinde, der trækker ungdommen ved næsen i transit. Mette Weide. Du har muldvarpen med, din veninde. Ja. Det håber jeg da i hvert fald stadigvæk, I er. Ja, ja. Stine Bryl, og ja. Du er caster. Ja. Ikke? Fortæl lige, hvad det helt nøjagtigt går ud på. Ja, men jeg hjælper sådan set instruktører med at finde skuespillere og statister og typer til film og reklamefilm. Så det er sådan et kontrakt. Ligesom her. Ja. Ligesom til det her. Ja, det kunne simpelthen. Du godt. Hun ringer til dig en og dagen. Hun ringer til mig en og dagen. Hvor er det godt. Ved du hvad, Mette, er det normalt sådan, at danske kvinder gerne vil have en polsk ægte mand, eller hvad? Det kan jo gå hen og blive en trend nu, vil jeg sige, efter det vi skal se om lidt. Ej, det ved jeg ikke, om det er. Det tror jeg ikke specielt, det er. Men nu muren jo faldet, og det kan godt være, at vi kan starte et eller andet. Tror du, sådan en udenlandsk ægte mand ville være Mettes type, sådan rent temperamentsmæssigt? Helt sikkert. Altså, jeg synes, at der er lige skulle få lagt til her. Okay. Nej. Det lyder meget spændende. Skulle vi ikke tage og se, hvad der skal ske? Stine sidder klar til at modtage Mette i sin lejlighed. Mette er blevet ringet op af sin meget oprørte veninde, muldvarpen Stine. Stine beder Mette om at komme så hurtigt som muligt. Der er sket noget forfærdeligt, som hun ikke kan fortælle om i telefonen. Mette skynder sig afsted for at hjælpe sin veninde, der tydeligvis er i vanskeligheder. Hun har ingen anelse om, at det faktisk er hende selv, der er i vanskeligheder. For alt, hvad Mette oplever fra nu af, er rigtig fup. Hej. Fedt, du kunne komme. Hej, lige. Ja. Hvad så? Ja, kom ind for. Så vi arbejder. Hvad er det? Skal vi sidde ned? Hold kæft, mand. Nå, hvad så? Ja, det er en lang historie. Vil du høre den? Ja. For jeg ved ikke, om du kan huske i sommer, der lavede jeg en reklamefilm i Polen, eller vi skulle lave noget i Polen. Nej, okay. Men i hvert fald, der snakkede jeg med en fyr, der hedder Janus, ja. Som arbejder på et amatørteater. Han er ungdomsmedarbejder, fordi vi skulle bruge en masse statister i Polen. Og han var vildt sød. Og der var også sådan et eller andet lidt flørt i det. Og det var meget hyggeligt, ikke? Og han er jo i Polen og sådan noget, så det var meget okay, synes jeg. Så begyndte vi også at brevveksle, bare sådan om sådan nogle praktiske ting, fordi på det tidspunkt troede vi, at det skulle blive til noget med den her film. Mm. Og så blev han så ved med at skrive. Og i første omgang handlede det lidt om, at han har aldrig været ude for Polen og ville vildt gerne Danmark og sådan nogle ting, og er totalt dårlig til engelsk. Det var virkelig ret sjovt, ikke? Så på et tidspunkt i sommer, eller sensommeren, der bad han så om at få et billede af mig, fordi jeg vidste jo ligesom, hvordan han så ud. Og så tænkte jeg, fint nok at sende et billede. Altså, det var bare sådan, ikke? Mm. Prøv at læse det. Det er virkelig godt. Dear Stine, thank you for your letter and thank you for the picture. I don't know how to say this, but after all this time writing with you, I think and dream very about you. I know that I'm far away, but I can feel that your heart is beating in my body. When I close my eyes, I see the smile from the picture, and I feel your hand in my hand. And I would like to see you in Copenhagen. Or you can see me in Warszawa, and then we can see if our love is so big and strong that I think it is. Hvordan har tror han det? Jamen, jeg ved det ikke så. I have crazy dreams of... Crazy? Yeah, crazy dreams of you. And me running without shoes in green grass and swimming in the ocean. So maybe you should. You should. You should give me a chance to love you. No. Så står der noget med vinden og sådan noget. Det er vildt sødt, ikke? Men der synes jeg så, at det var sådan lidt i overkanten måske, ikke? Og så kontaktede jeg ham så ikke. Vi har aldrig selvfølgelig. To. Aldrig? Men vi har kun snakket. But he is crazy in love. Hvad er det, Martin? Ja. Så er det problemet kommer, fordi så i morges, så på vej herover, så er der så kommet en pakke og et brev. Og i pakken er der en video, som jeg synes, du skal se. Cześć Dina, to jest ja, Janusz. Co słychać? Dobra. Dina, chodź. Chodź. Moja siostra? Sister. No, cześć Dina. To jest Leila. Ona mi długo. Co tak Dina? Chodź.
med mig. Det er min mor. Det er min mor. Det er for helvede. Total antikød, som er usændigt. Ja, det er det. Nu kommer jeg under den kinky afdeling. Hej, Stina. Jeg har ikke tænkt på. Bye. Fordi jeg er lyshåret, så tror jeg, at jeg er sådan. Jeg har sgu da ikke tænkt på at sige, hvem der var hvem. Altså, jeg sender bare et billede med vores tur, ikke? Ej, det er da virkelig en joke. Jamen, det er da virkelig langt ude. Og for at det ikke skal være løgn, så i det her brev. Skriver, at han kommer. Ja. Og nu ved jeg bare ikke, hvad jeg skal gøre. Det kan jeg slet ikke takle. Ej, jeg kan mig godt forstå. Problemet er, at jeg har prøvet at ringe til ham i morges. Og der var en, der talte polsk, men hun fattede overhovedet ikke, hvad jeg sagde. Ej, prøv at høre. Det her med, I'll be in Copenhagen soon, eller before you know. Prøv at høre. Der står, I have holiday in next week, and I'll come to Denmark, and I will visit you. Har du ikke en idé? Fordi jeg er fuldstændig, jeg kunne slet ikke i morges, da jeg var simpelthen ved at tude, da jeg ringede til dig. Jeg kunne slet ikke. Jamen, jeg har rodet rigtig godt ind det her. Ja. Ej, men prøv at høre, er det ikke noget med, spurgte du efter Janus, bare sagde Janus. Ja. Og så sagde hun en masse på polsk. Hmm. Hvad har du lagt? Har du lagt op til noget? Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg har måske været sådan lidt flørten i stemmen og sådan noget, men altså, ikke andet. Det er helt uhemmet, det her. Fuldstændig. Og jeg er lidt enormt. Først så blev jeg enormt lettet, da det gik op for mig, at han troede, det var dig. Så jeg kunne slet ikke have det. Mm. Men altså, det ved jeg godt, det er lidt... Jamen, jeg er lidt ligeglad, altså, fordi han har jo ikke en adresse eller noget. Nej, jeg kan lide at tisse. Ringer det på, Mette? Ja. Gider du lige at tage den? Ja. Ja? Hallo? Hallo? Who is it? Okay, one moment. Stine! Så siger jeg, who is it? Så siger jeg, skal der være Janus? Yes. Hej ind. Okay, kom ind. Det er simpelthen løg. Hvor går jeg? Gå ind i stuen med det. Jeg kan slet ikke have det her. Gå ind i stuen. Jeg tror, det er for klart. Ej, det er for klart. Sæt dig ind i stuen. Nej. Jeg kan ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Nej, du må hjælp mig. Hallo? Janus? Dzień dobry. Hallo. Welcome. Thank you. Stina? Ja, yeah, I'm Stina. Welcome inside. This way. Hello. Hej, Stina. Have a seat. How are you? I'm fine, thank you. Jeg laver noget kaffe. Nej, du gør ikke. Stine sidder hjemme klæden. Jamen, jeg skynder mig. Jeg sætter bare lige med vand op. Kaffe, Janus? Nej, kaffe, du... Ti? Ti, please. Yes, okay. Where are you from? Poland. I come Poland terrace. Now, I Poland... Where do you stay in Copenhagen?
I come here, señor. I miss you very much. I come Denmark. I see you. My mother, she deaf. Tot voor je pakket is toch? Ja. Ik was heel erg voor je, cause my mother she very much like very beautiful, very beautiful. Dat is yes. Oh, thank you. But Janus. I think I miss Tine. Yes. I miss you every day, and yes, I think you... I'll give you present. Janus, listen. No, listen. No, please. You write letters to Stine. Please, you open. I haven't read your letters. It's true. My name is Mette. I'm not Stine. Well, Peach is beautiful. You're very beautiful. I can't accept it. I think it's very beautiful. Jeg skal gøre det. Please. I'm sorry, very nervous. Yes, it's okay. My mom, mother, not expensive. Not expensive. I'm glad. Det er virkelig fedt. Stefan kommer nu, fordi jeg kan ikke holde ud at være alene. Please. Nej, Stefan. I bring. Nej, sæt du dig også over her. I love you, please. You come. Den her fyr har Stine på et tidspunkt skulle lave noget sammen med. Og så pludselig ringer han på døren. Så er han i Danmark, og han kan ikke forstå, han kan ikke nok engelsk, han kan ikke forstå, at det ikke er mig, der er Stine. Jamen, det er helt vildt langt ud. Stine kaster nogle ofre til mig, fordi jeg laver et tv-show på TV3, ikke? Mm. Og altså, der har vi været i gang med en masse let efter ofre og sådan noget. Og nu tror jeg har det offer, jeg skal bruge til det her, ikke? Fordi det hedder ren fup. Og det er med lige præcis lige nu. Du sad ikke og overvejede, om du skulle lave en date med ham eller noget? Ja, det gjorde jeg faktisk ikke. Det gjorde du ikke? Nej, det gjorde jeg helt ærligt ikke. Men hold, altså, nej, nu må man ikke bande her. Ej, hvor var det en frygtelig oplevelse. Var det frygteligt? Man blev presset, altså at skulle sådan få smået kærlighed, om man skal sige. Ikke? Mm. Det er jo virkelig frygteligt. Og det der med, at skulle sidde til en person, han var kommet helt til Danmark, det hører man ikke, men jeg får at vide, Stine, hun fortæller jo 3 kvarter eller sådan noget på den her fyr, han har aldrig været uden for Polen før. Det er så jeg hoppede lige på det. Og det altså, at han bor i Warszawa, og det er første gang i udlandet. Og så det, han har brugt så mange penge, han har sparet sammen på at komme til Danmark. Og så skal jeg fortælle ham, at det er rigtigt. Det er simpelthen så frygteligt. Og jeg er jo lang tid om, at det går op for mig, at det er skjult kamera. Men han så jo meget sød ud. Det var også derfor, at det var svært måske at... Ja, nej, det synes du ikke. Nej. At der var et eller andet i øjnene, jeg synes... Nej. Det var lækker hat, han havde på også, synes jeg. Nej, men det er noget, jeg slet ikke har tænkt på. Det er noget, du slet ikke har tænkt på, nej. Okay. Har du prøvet at afvise udlændinge før? Det skal... Ja, ja. Nå, det har du. Ja, det har jeg. Okay, fortæl. Jamen, der var det jo bare en omvendt situation. Men nej, det var det jo selvfølgelig ikke. Carissima signorina, se permette. Tanti, tanti auguri, perché sa, lei è molto, molto bella. Oh my God, det er så... Ej! Oh my God, den har lige noget ryv, som hun skal jo ned. Thank you, Bart. Molto bella, molto bella. De falder for dig, det må man sige. Det er skønt. Ja, det må man sige. Hvad troede du egentlig, det var, Stine ville fortælle dig? Jamen, jeg troede, det var, at hun havde ruset ud i et eller andet med en eller anden. Der var et eller andet. Ja, der var noget. Og det kunne godt ligne hende. Altså, sådan noget med, om i det hele taget, sådan noget med, at jeg blev ringet op, og jeg lå og sov, og jeg var dødtræt. Ikke? Det var en grå tirsdag morgen. Ikke? Det, så er det også det sidste, man tror, det er, at der er nogen, der laver fismink på den måde. Og Stine kan godt finde på at ringe og sige, nu skal du bare komme lige nu, fordi min bil er brudt sammen, eller et eller andet. Ikke? Så det var helt, altså... Der var flere, der var involveret, ikke? Fordi Tinus, som du jo selvfølgelig også kender, som sidder dernede i stedet, ikke? Ja. Ja, havde jo rent faktisk aflyst et møde med dig, for at du kunne komme ud i den her situation. Jeg vil altså gerne lige bore lidt mere. Kunne du, var det sådan noget, du kunne blive rodet ud i? Mette siger, at det kunne godt ligne dig. Det ville være løgn, hvis jeg sagde, at det kunne ikke ske for mig. Jeg ved ikke, jeg er ret uheldig med sådan noget. Jeg tror også, det var derfor, at det virkede så sandsynligt, at det kunne være sket. Ja. Nej, den var måske ret absurd. Ja, situationen, men
Men det var man, altså, der er mange, der spurgte, ej, kunne du ikke regne ud, at det var fint, fordi det var så overdrevet det hele, men det gør man ikke, fordi der bliver hele tiden snakket til dig. Og altså, det er det sidste, du forventer dig simpelthen. Så Og hver gang jeg tænkte, hvorfor har Stine ikke fortalt mig, hun siden august har skrevet sammen med den fyr der, så tænker jeg, nå, det får jeg vide bagefter. Altså, det var hele tiden, der var en anden sådan, man gav sig selv løsninger, ikke? Jeg kunne så godt det passede ind. Ja. Jeg kunne godt lige tænke mig en lille ting. Da du så videoen der fra badekarret, det ser ud som om I begge to tænkte, kommer der ikke mere? Nej, I skal nok få lov til at slippe nu. Vi skal nok til at... vi skal videre, fordi vi skal nemlig nu, om et øjeblik, så skal vi se, hvordan det går. En tv-værtinde, der får uventet besøg.